Så chefen, ja, det skulle lidt vådt. Det regnede rigtig meget derude, hva'? Ja. Hvor skal du hen, chefen? Jeg skal til Husbækgade. Det er en sidegade til Skelbækgade. Hvad sker der, mand? Skal du have en luder, eller hvad? Hvad? Skal du have en luder? Mangler du fisse? Gør du det? Jeg mangler ikke fisse. Hvad? Prøv, jeg mangler aldrig fisse, mand. Jeg har så meget fisse, mand. Prøv at åbne det der handskerum der, så vælter det bare ud med fisse, mand. Ja, nej, jeg skal være ud til en, jeg kender, tak. Ja, chefen. Er det en pige, eller hvad? Ja. Så også luder, mand. Det er det, jeg siger. Prøv at. Piger, kvinder, luder. Det samme, mand. Det er altid det samme. Alle piger, de kan købe sig penge. Alle piger luder. Sådan er det. Det er også derfor, jeg altid har 150 kroner i lommen. Lige klar til at købe en luder, mand. Ja, jeg tror måske så, at det koster lidt mere end 150 kroner, men altså, kan vi køre? Så du har været sådan en luder? Nej, det er ikke det, jeg siger. Jeg siger bare, at det koster måske mere end 150 kroner, tror jeg ikke. Hvor du så kender for prisen, hva'? Hold nu kæft. Nej, du skal ikke sige det til mig. Vi er på sammen, vi forstår hinanden. Ja. Du og jeg, vi forstår hinanden nu, ikke også? Vi er begge to været luder. Godt se, mand. Det er vildt, du er sådan der, mand. Prøv at alle piger, de luder. Punktum, ikke også? Den eneste måde, du kan undgå det på, ikke også, chef? Skriv det ned. Den eneste måde, du kan undgå det, ikke også? Det er bare banker dem, hvor de er små, ikke også? Bare slå dem i hovedet, så de bliver mærkelige i hovedet, ikke også? Ja, ved du hvad, jeg tror, jeg går i stedet for. Tak for i aften. Hvad sker der, mand? Skide danskere, mand! Rammer de første